Yes, god aften. God tirsdag aften. Jeg har lige været i Netto. Det kom blevet 200 kroner. Jeg vil lige lave en skål flæskesvær med at stoppe lige videoen. Så den ikke blev for lang. Jeg fik lige sådan en havregryn der til 6 kroner. Så nu har jeg 2 kilo havregryn. Så der er også nogle krydderboller på dagtilbud. Og brug brød. Så det der brug brød holder sig til den fjerde, dem to dage. Så det er det lille jeg købte, det var sådan den anden dag, tror jeg. Så jeg kan lige lave en skåle flæskesvær. Jeg har taget 3,5 kilo på vægter, så jeg skal på min diæt. Jeg skal tilbage til min diæt. Det der pose gik i stykker, lad os komme herned. Det koster Matador Mix og sådan en til 10 kroner, sådan salt i sit. Og lad os gemme det. Bare på noget mælk. Jeg har godt købt sådan mælk. En gang må jeg lige fjerne den her, inden jeg vasker op og sådan. Så er der klokken også 11 nu. Så jeg kan nok gå ud og tage en skål flæskesvær mere. Lige mine sko på plads. Det bliver lidt lang video, fordi jeg stadigvæk kommer ind og lande. Jeg er aldrig færdig på det her. Det er sådan et evighedsprojekt, der har været at vaske op. Jeg bliver nødt til gang. Der er
nogen, der kommer og gør en for en. Men lad os komme ud af det køkken. Jeg gider ikke spørge, jeg kan blive ved med at stå her. Et vand, man skal lave det. Så lad os lige fjerne, når det krummer her. Så jeg fik betalt min husleje og kassekredit og så. Det er så onsdag morgen og så torsdag. Og torsdag er der penge på den der kassekredit. Jeg plejer at bruge med at være på min netbank. Og lige flytte nogle penge over på bankkonto. Men mit kort blev afvist, men det var så en fejl, det var ikke min fejl. Det var en rigtig kode, så lige stille min taske ind. Det var en rigtig kode. Så, men jeg vil spise det der. Så den der lyserøde panda, vil jeg se. Den lyserøde panda, vil jeg se. Klokken er 11. Så vil jeg uploade og gå i seng.